Sådan, ja. Ej, det skal ikke hedde upstisk, det her stadigvæk Horsens Magasin. Årsagen til, at vores gramofon den kørte i samme rille, det var fordi Pedersen havde sat hans kop hen ved pigubarmen, sådan at den ikke kom videre, så han får et gult kort for det her helt sikkert. Men i øvrigt, velkommen til Horsens Magasin her i dag, fredag den 16. november 1984. Vi skal lige have en kort programoversigt, og der er mini-rebus i dag. Der er masser af hilsner, Aarhus Amts Kommunes kursuscenter i Risskov, og der er en rockgruppe, som kommer, en svensk rockgruppe, som kommer med et videobånd lidt senere, og vi får en snak med dem også selvfølgelig. Vi har noget om rødvin, Beaujolais Primeur, som jo er kommet, som måske mange ved, i går til Aarhus. Og vi har noget med et virksomhedsbesøg og et institutionsbesøg, og der er en Marie-Louise Harms i studiet. Og der er nogle